Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. I dag skal jeg sy sådan nogle små, pragtfulde bloomers. Det er syet i Liberty-stof eller i bomuldstof, det vil sige, at det er fast stof. Og jeg syr dem efter Mini Creas baby bloomer mønster. Det er et mønster, som går fra helt ned fra 0 måneder, altså størrelse 50, og op til 2 år. Vi skal sy med en lille flæse på. Den er i forskellige variationer, men vi skal lave flæsen, og jeg vil vise jer, hvordan man laver den flotte, ombukkede kant med en specialtrykfod. Så lad os sætte i gang. Jeg har klippet flæsen, og jeg har valgt at klippe flæsen til fold. I mønstret siger de godt nok, at man skal sy en sidesøm, men jeg synes, det er lige så smart at lægge den til fold. Så har jeg lavet nogle gode markeringer med et hak. Og det har jeg på fjerdedelene, altså ved sidesømmen og ved midt for og midt bag. Så har jeg klippet bukserne. Jeg har lagt 2 cm søm til for neden og 1 cm for oven og i siderne. Og her er der også lavet et hak heroppe, der markerer sidesømmene. Så nu er vi klar til at sy. Inden jeg starter med at sy, vil jeg lige sikre mig, at jeg har den rigtige symaskinenål i. Liberty bomuld er jo utrolig fint vævet, så der er det vigtigt, at man bruger en universal nål 70. Og det, jeg har i min maskine nu, det er en 80'er nål. Så jeg skal lige have fundet en 70'er nål. Og hvordan er det nu, når jeg nu har en dejlig nålepude med så mange nåle i? Jamen, så har jeg jo muligheden for at se på mit smedtskema. Universal, den er uden bånd i toppen, og så er den grøn nederst. Og det vil sige sig, at jeg har den her grøn bånd nederst og ikke noget bånd øverst. Der var min 70'er nål. Det er altså vigtigt, at det er den rigtige nål til stoftypen. Både for stoffets skyld og for maskinens skyld og hele resultatet. Sådan der. Det jeg skal starte med at sy på babybloomerne, det er bunden af flæsen. Den skal vi have lavet en fin ombukket kant på. Og jeg vil sætte mine sømfolder på. Denne her er den, der hedder 3 mm. De fås i 2, 3 og 4 mm. Sådan her. Og så skal jeg sy. Jeg kigger lige lidt efter mønstret her. Blomsterne gror ligesom opad, så jeg skal have bukket den kant her nederst. Jeg laver en lille ombuk her for neden på flæsen på cirka 3 mm. Lige fingerpresser det. Sådan jeg lige kan lave et par sting i ombukket. Og det er altså ikke noget med hæft eller noget. Og så trækker jeg det ud, så jeg får en god tråd her at holde fast i. Og den skal jeg så trække ind igennem sneglen her. Sådan der. Og så ligger stoffet her op over sneglen. Og jeg syr med min stingelængde lige ud, 2,5 mm. Og stoffet ligger altså nu op i sneglen og laver det fineste lille ombuk. Og så har vi en flot ombukket kant og en helt fuldstændig lige stikning. Så sådan kører jeg hele flæsen forneden. Så fik jeg lavet min oplægning af flæsen. Fin og enkel oplægning, og så skal vi have flæsen syet sammen. Så af med vores sømfolder, og på med vores standard trykfod. Sådan her. Så skal jeg lige sy flæsen sammen, det er bare det her lille stykke. Så jeg samler flæsen her bare med 1 cm sømrum.
Og i dag har jeg valgt udelukkende at sy på symaskinen de her små sømme og behandle dem med en kantzigzag. Det kunne også sagtens foregå på overlockeren. Men lige i dag bliver det på symaskinen. Så her har jeg flæsen syet sammen. Og så syr jeg bukserne sammen midt for og midt bag. Også med en centimeter sømmerum. Det var forsømmen, og så skal vi have bagsømmen. Så vil jeg lige zigzagge kanterne, inden jeg går videre, og jeg sætter min trykfod nummer 3 på. Skruer den røde her helt ud til højre. Og jeg vælger en helt almindelig zigzag. Og der er nogle maskiner, man har mulighed for at flytte sin zigzag-søm ud til siden, så hvis du har den mulighed, så er det en god idé at rykke din zigzag-søm, så den kommer til at ligge helt ud over kanten. Jeg trykkede her i midten på min zigzag-stingbredde. Den ændrede jeg her, og så kan jeg simpelthen rykke min søm ud til siden. Og så lader jeg simpelthen stoffet ligge op af den røde her. Helt fin, smal zigzag, som bare ligger ud over kanten af stoffet. Fin og lille zigzag her. Så fik jeg zigzagget over min forskridtsøm og bagskridtsøm og over flæsesammensyningen. Og nu skal jeg så have syet rynketråde i min flæse. Og når man laver en rynketråd, så stiller man sin stinglængde op. I det her meget fint vævede stof, der sætter den ikke op på mere end 4,5. Det giver sådan nogle lidt finere og tættere rynker. Og så igen skal man være sikker på, at man ikke har hæft slået til, fordi vi skal have en god tråd at kunne trække i. Og jeg kører den første søm cirka 5 mm ind glat her. Og så en tur hele vejen rundt. Så kom jeg hele vejen rundt, løfter og trækker lige en god tråd ud, vi kan trække i. Og så syr jeg en mere, og det er faktisk med den samme afstand, cirka en halv centimeter fra den første rynketråd. Nogle af jer måske tænker, hvorfor bruger du nu ikke den der rynkefod, du så tit har brugt? Men her har vi altså en bestemt længde på en flæse, der skal passe til et bestemt mål på buksen. Og det giver nogle udfordringer med rynketrykfoden, at man skal teste alt for meget, inden man rammer det rigtige mål. Så skal vi lige have fat i vores undertråde. Min første starttråd var lidt kort her. Sådan der. Og så tager man fat i undertrådene, begge to på én gang, altså begge, den første og den anden syning, tager jeg fat i på én gang og trækker. Og så får jeg altså nogle fine, fine tætte rynker her. Og det er altså kun på en stinglængde 4,5 mm. De behøver altså ikke at være så monsterlange, de sting, når stoffet er fint.
Og jeg tager sådan cirka halvdelen af rynkerne her på den ene side. Og så skal vi over have fat i undertrådene fra min slutning af sømmen. Sådan der. Sådan. Så har jeg sådan nogenlunde rynket ind. Så skal jeg lige have fundet min bagsøm. Det er denne her. Der skal min sammensyning af flæsen være ved bagsømmen. Og jeg skal lægge flæsen ret mod vrang på buksen. Så det her er mit første punkt, jeg lige skal holde styr på. Så har jeg mit hak her i sidesømmen, og det hak skal jeg finde her i min flæse. Det er mit andet holdepunkt. Så når jeg har sat alle de fire punkter, så begynder jeg at fordele rynkerne rundt imellem. Der var den til forstykket. Og så har jeg lige et hak tilbage her. Det var her. Sådan. Så nu har jeg de fire punkter placeret. Og så kan jeg gå ind og arbejde med at fordele rynkerne. Så jeg får dem lige fordelt hele vejen rundt. Så er jeg klar til at sy flæsen på. Og jeg sætter lige min stikkelængde ned på 2,5 igen. Og så starter jeg her midt bag. Og det vil sige sig, at sømmen, min påsyningssøm, kommer til at ligge imellem de to rynketråds syninger. Og så fordeler jeg sådan fra kvarte til kvarte, så jeg får rynkerne lige fordelt. Når man påsyer med rynketråd, skal man passe på, som jeg siger, ikke komme til at låne over fra naboen. Altså man skal passe på ikke at komme til at trække rynkerne fra et andet stykke ind over, så man lige pludselig sidder med for lidt stof i den sidste ende. Så det er derfor vigtigt at have de her fjerdedele mærket op. Og så fortsætter jeg sådan hele vejen rundt. Hele tiden kigger på, om rynkerne ligger nogenlunde jævnt fordelt. Så kommer vi rundt op til begyndelsen her. Og så skal jeg have min rynketråde hævet ud. Det kunne faktisk have været en fordel at sy de der rynketråd med en anden farve, så man ikke blev forvirret om, om man hæver den rigtige tråd ud. Så der var lige et tip til mig selv om, hvad jeg skal huske næste gang. Men stadigvæk tage fat i undertrådene, så trækker man simpelthen rynketrådene ud lige så lidt. Sådan der. Og så skal vi lige have overtrådene væk. Og der må putse en herinde også. Sådan der. Så har vi nu flæsen sygt på. Så den ligger sådan her. Og så vil jeg lige lave min lille stay stitch, min holdestikning. Starter herom ved min sammensyning, hvor jeg har min flæsesammensyning og min bagsøm. Og hvor jeg så holder sømmerummet ned i buksen, så alle rynkerne nu ligger herned, så kører jeg en meget smal stikning, som ligesom holder sømmerummet op her. Trækker godt ud til hver side. Og en stikning hele vejen rundt.
Så er flæsen syet på her og vender opad. Jeg har lige været op forbi mit strygejern lige og lægge rynkerne lidt ned, fordi nu skal vi have syet løbegangen. Så vi skal have flæsen. Og jeg arbejder ud fra min bagsøm igen her. Bukket ned. Så her har vi retsiden, og jeg bukker flæsen om på retsiden. Og den der stay stitch, vi har lavet, den giver lige sådan en god kant at folde omkring. Og så skal vi sy løbegangen hen over alle de her rynker. Og jeg laver løbegangen på omkring 1,5 cm. Fordi elastikken, der skal i, skal være cirka 1 cm. Og så skal jeg sy hen over alle de her rynker. Nu er det vigtigt at få min flæse rettet op, så rynkerne ligger lige ned, at jeg ikke får tingene skubbet rundt og drejet. Så jeg skal sådan hele tiden holde rynkerne lige ned, og så simpelthen bare sådan lægge låg på dem. Og så stikker jeg her henover godt 1,5 cm nede, så ikke jeg får besvær med at trække min elastik igennem. Kører stadigvæk med stinglængde 2,5. Så glat ud og flæsen ned over, og så ligesom lægge rynkerne an her. Og hvis jeg har brug for at trække lidt ind, så kan jeg jo holde med nålen nede, og så kan jeg sådan lige få min rynker placeret. Så nærmer jeg mig afslutningen her på løbegangen, og jeg stopper sådan lige godt 2 cm før, så jeg kan få min elastik trukket ind. Men inden jeg begynder at trække elastik ind, så vil jeg lige sy min ben. Så jeg vender lige ret mod ret her og syr de her små bensømme med 1 cm sømmerum og zigzagger dem bagefter. Så fik jeg syet benene sammen, og jeg har zigzagget forneden, og nu skal jeg lige lægge benene op. Og den bukker jeg også op med de der 2 cm søm, jeg har lagt til. Og så får de en stikning hele vejen rundt. Og de her små ben, de glider let ind over min friarm, når jeg har taget mit bord af. Og igen kører jeg hele vejen rundt lige på nær de sidste 2 cm. Og jeg er på stinglængde 2,5 igen. Så gør jeg klar til, at jeg skal trække elastik igennem. Og enten så har man baby at måle på, og måle rundt og markere. Eller også som her, laver jeg den sådan lige lidt på slump på, hvor meget den skal trække sammen. Og det markerer jeg, inden jeg begynder at trække min elastik igennem. Så jeg får lige en farve her på. Sådan her. Og så bruger jeg min elastik gennemtrækningsnål. Åbner krokodillenæbet op. Og den spiser lige elastikken. Så sidder den godt fast. Og så har jeg starten på løbegangen her ind under flæsen. Og så skubber vi ellers elastik gennemtrækningsnålen hele vejen igennem her. Elastikken er 1 cm bred. Og denne her gode faste elastik er sådan en, der ikke snor rundt og rundt inde i den her løbegang. Så kommer vi rundt. Skal lige have det hele med. Der kom den. Sådan her.
Og jeg mærker lige efter, den ligger fint rundt her. Den har ikke snodt rundt herinde i. Og så har jeg min markering her, så jeg ved nu, hvor jeg skal samle min elastik. Enten efter størrelsen på babyen, eller det, som lige har sjusset jer til. Og den får bare lige et par frem- og tilbagesyninger her henover. Så er det vigtigt at klippe den rigtige ende af. Så kommer elastikken her ind i. Og så skal jeg lige have lukket mit lille hul i løbegangen. Lapper lige henover. Så kom elastikken i for oven, og så skal vi have det i nede i benene. Og nede i benene, der gør jeg det på samme måde, at jeg ligesom beslutter mig for størrelsen på dem, inden jeg trækker dem ind, markerer det. Og så gør jeg lige det, at jeg markerer den samme længde en gang til. Jeg laver lige et lille slip, jeg skal have lidt at sy sammen af. Så jeg får to ens ben. Jeg synes altid, det er svært at fornemme at få lavet benstørrelserne ens. Så nu har jeg altså fra start og hertil, og jeg har her fra start og hertil til det andet ben. Og så er det samme princip som op i taljen med at trække elastikken rundt og lukke for løbegangen til sidst. Så kom jeg i mål med at trække elastik igennem. Så dejlige søde små baby bloomers her med fin flæsekant. I mønstret er der også en sød variation uden flæse, og hvor man kan sy en lille lomme på, så de bliver lidt mere drengede. Så jeg håber, du finder inspiration i vores YouTube her. Du kan joine os, følge med og abonnere på vores YouTube-kanal, så du får alle de gode fif. Rigtig god fornøjelse.